Velkommen til denne her lille demonstrationsvideo, hvor jeg vil fortælle, hvordan forummet på forstyrret.dk benyttes. Først går man ind på forstyrret.dk's hjemmeside og klikker på forum, og så logger man ind med sit brugernavn og password. Og så kommer man til selve forummet. Selve forummet er synligt, når man ikke er logget ind. Men hvis man klikker på overskrifterne, og man ikke er logget ind, så vil man blive sendt til login-siden. Det vil sige, at hvis man ikke er medlem af foreningen, så kan man altså ikke følge med i debatterne, man kan kun se overskriften. Den her chat ud til højre er heller ikke synlig, medmindre man er logget ind. Hvis man for eksempel ønsker at oprette et nyt indlæg, så har man mulighed for at klikke på nyt indlæg. Det er, hvis man ønsker at starte en helt ny debattråd. Og en debattråd kunne for eksempel være denne her, hvor i det her tilfælde bestyrelsen har skrevet en tekst. Den kan man så besvare ved at skrive postsvar. Så kan man se, at teksten bliver citeret. Hvis man ikke ønsker at benytte den tekst, der var skrevet i det forrige indlæg til noget, så kan man slette den, og ellers så kan man selvfølgelig vælge det ud, som man ønsker, der skal med i ens eget indlæg. Så det her bare er en demonstration, så skriver jeg lige test og trykker send. Og så kan man se, så er der kommet et svar her nedenunder. Hvis man klikker tilbage igen, så vil man også kunne se, at der nu står, at der er afgivet et svar, og man vil kunne se, hvad klokkeslæt og hvad tidspunkt eller hvad dato det er afgivet. Hvis man ønsker at oprette et helt ny debat, jamen så klikker man på nyt indlæg. Så er det meget vigtigt, at man vælger en kategori, der passer til det indlæg, til det emne, man nu ønsker at debattere. Og indtil videre så har vi oprettet for eksempel regler og information. Det er primært til bestyrelsen, hvis der er informationer og så videre. Så er der hverdagen, der er venner, veninder og familie, kærlighedslivet, kærester og føleri, intimitet og sex, uddannelse, arbejde, førtidspension, undersøgelse og behandling og min diagnose. Og hvis I har forslag til, eller idéer til, at kategorierne kunne være anderledes eller forbedret, eller ja, forandret, så er I selvfølgelig altid velkommen til at skrive en e-mail og fortælle, hvad I mener. Men så skriver man en overskrift, og det er altså den overskrift, som kommer til at stå på forsiden af forummet. Og det uanset hvor mange svar der kommer i debatten, så vil det altid være den overskrift, der kommer til at stå. Og jeg klikker OK. Og så får man så ens indlæg at se. Vi kan så gå tilbage til her. Og der kan man så se, at der er kommet et nyt indlæg, og det er her. Og det er sådan, at de nyeste indlæg vil blive skubbet op for oven. Det eneste indlæg, som er højere placeret end de nyeste indlæg, det er de indlæg, der har sådan en knappenål her, hvor typisk bestyrelsen vil komme med informationer. Men ellers så ligger de nyeste indlæg for oven, og det vil sige, hvis man for eksempel nu svarer på det her indlæg, så vil det rykke op for oven. Og hvis det her så igen bliver besvaret på, så vil det så skifte plads. Og på en side, der kan der være 30 forskellige af de her debattråde. Hvis der kommer flere end 30, så er det altså ikke sådan, at de forsvinder, men så vil der komme en ny bjælke op, ligesom den her kategorivalgsbjælke, hvor man så kan vælge forskellige sider. Således at de ældste debatter er længst nede, og de nyeste selvfølgelig står på forsiden. Man er altid velkommen til at sige hej i chatten. Så vil jeg lige demonstrere hvordan man ændrer ens brugerindstillinger. Når man er logget ind, så kan man klikke på ens navn heroppe, ens brugernavn. Og så kan man se, der står en række informationer. Til at starte med står der ingen informationer, det er alle sammen informationer, som jeg har tilføjet. Men man klikker på redigere brugerinformation. Og her kan man så vælge forskellige ting. Man kan ændre sin e-mailadresse, hvis man nu skifter e-mailadresse.
hvis man ønsker, at folk skal kunne sende en e-mail. Ens e-mailadresse bliver ikke vist, vil jeg lige sige, men de andre brugere og de andre medlemmer kommer over i et specielt skema, som de så et formular, tror jeg det hedder, som de så skal udfylde, og så bliver informationen sendt til ens e-mailadresse. Det kan man slå til og fra. Så er der selvfølgelig navn, man kan angive en hjemmeside og sted, og man kan fortælle lidt om, hvilken baggrund man har, hvis man har lyst til det. Og signatur, det er en mulighed, man har. Når man så skriver indlæg, så kommer det her til at stå nedenunder indlæggene, ens indlæg. Det kan være en hilsen, eller en sjov bemærkning, eller et sjovt link, eller hvad man nu har lyst til. Personlige beskeder kan aktiveres og deaktiveres. Personlige beskeder er en slags intern mail i systemet. Jeg kan lige demonstrere det om lidt. Og så er der en tidsstående forskel. Det burde ikke være aktuelt, men hvis man nu bor om på den anden side af jorden, så har man altså mulighed for at tilpasse, således at de tidspunkter, der bliver vist i forummet, passer i forhold til der, hvor man selv bor. Jeg vil lige demonstrere de personlige beskeder. Hvis vi for eksempel går ind på bestyrelsen, så kan vi klikke på bestyrelsen her. Og så kan vi hernede, og det kan man ved alle brugere, som har det slået til, der kan man sende en personlig besked. Og som I kan se, så er det altså ikke administratorens eller bestyrelsens e-mailadresse, der kommer frem. Tværtimod så kommer der sådan et skema frem, som man udfylder og trykker send, og så vil den pågældende bruger få den besked, man har sendt til vedkommendes e-mailadresse. Og de brugere, der ikke ønsker den mulighed, at man kan at man kan sende e-mail til dem, de kan simpelthen slå den funktion fra, så de ikke kan sendes e-mail til. Det var sådan i ganske korte træk lidt om, hvordan forummet virker. Jeg håber, I vil benytte det og have glæde af det, og at det kan blive et rigtig godt sted og et rigtig trygt og rart sted at diskutere og debattere også svære problemer.